Ludvig Kalien, velkommen til Halvgods. Du vil forsøge at dyrke heden? Jeg vil bygge kongens første koloni derude. Det er fantastisk, det du er i gang med. Jeg får redan en chance at blive her ute. Heden er Guds natur i al sin pragt. Hvorfor kastrere et vildt bæs, der bare gerne vil være frit? Ja, Gud netop ikke sat mennesker på jorden for at skabe civilisation. Gud er kæres. Livet er kæres. Nej, krig er kæres. Men vinderne er det, som kan finde ud af at kontrollere kæres. Det er min jord. Det er kongens jord. Jeg arbejder for kongen. Hold op med at tale om kongen, som om du kender ham. Han ved ikke engang, du findes. Og du kommer til at lykkes med at bygge din koloni derude? Ja. Hvis du bekriger ham, så risikerer du alt. Schenkel stopper ikke, før han er vundet. Jeg har brug for det. Du vil bare have din adelige titel, så du kan mænge dig med de fine folk.